Når en lejer i en boligforening i dag skriver under på en kontrakt om en ny lejlighed, sker det ofte på papir. Men underskrifter med papir og pen er godt på vej til at blive erstattet af en nemmere metode. Besparelserne omkring e-boks og signalløsningen ligger jo både i økonomien, som er det rent sådan hardcore økonomiske, men der ligger også rigtig meget potentiale i at spare arbejdstid. Fordi vi jo i dag håndterer rigtig meget papir frem og tilbage i forbindelse med udsendelse. Alle de dokumenter, vi ellers skal sende i e-boks, som jo i dag koster vel omkring 10 kroner i porto, post og håndtering, kan vi jo fremadrettet sende i e-boks, og det giver jo en, når vi sender 200-300.000 brev ud om året, så kan man selv regne ud, hvor meget besparelsen er, når vi så kan reducere omkostningen med 80%.